Bagkoppen endnu. Og på bænken mod Aston Villa. Nu skal han forsvare, for der er altså en mand fuldstændig fri her. Skal Arsenal på 3-1? Det skal de, og det er aftenens helt store profil. Hattrick af Gabriel Jesus. Så er der altså ikke mere at komme. Jeg har vist mest Palace-fansene, der mærker det i øjeblikket. Klein får lagt den ind. Nketiah! Det er en super reducering, og han peger lige ned på sit ur. Det der, det kan vi altså godt nå, der er 6 minutter. Den kasse, den har klasse.